Den danske maler Annette Harbo Flensburg udstiller i øjeblikket på Brands 13. Hun kalder udstillingen for Rum uden sted. De mennesketomme billeder ligner rum, gange eller værelser, man kan bevæge sig rundt i. Det er kun kunstnerens brug af farven, linjen og legen med for- og baggrund, der gør, at vi tror på illusionen om et rigtigt rum. Mest i øjenfaldet er måske de her, hvor det er den her lange gang down the corridor. Det er jo også igen altså et interessant tema at tage op i det der rumforløb, netop det der med den lange gang, der bare fortsætter uendeligt, og hvad er der egentlig for enden af den her gang? Og billedet er fladt, men man bliver suget ind i det alligevel. Og hvad foregår der ude i de der tilstødende rum, som man ikke rigtig kan se? Det her billede har jeg kaldt A Message About Absence. Det betyder på dansk noget som en meddelelse om fravær. Og det er jo også det, mange af mine billeder kredser om, det at det er tomme rum, som ovenikøbet måske føles endnu mere tomme, fordi der er noget, der er et hvidt stykke papir. Og i nogle af mine billeder tidligere var der måske ovenikøbet en lille stol, som gjorde så, at man tænkte endnu mere over, at det var tomt, end hvis der ikke havde været en stol. Det er sådan nogle ting, jeg arbejder med, og lige præcis her med Down the Corridor, det er sådan lidt også en titel, jeg har fra Alice i Eventyrland, som det, hvis I kan huske, at hun på et tidspunkt falder ned i sådan et hul, a rabbit hole. Og undervejs, det som foregår sådan i bogen i slow motion, der kan hun se ind i alle mulige rum undervejs, underlige, mystiske rum, og så lander hun på et tidspunkt endelig efter lang tid nede i bunden. Og så er der en dør herinde, som hun sådan prøver at komme ind af, og det lykkes ikke i første omgang, der er en bestemt nøgle, hun skal have fat i. Men det, der egentlig ligger i historien, det er, at når hun falder ned der, så falder hun ud af virkeligheden. Hun falder ind i en anden virkelighed der, når hun falder ned. Og det er et meget godt billede, synes jeg, som jeg også synes, at jeg generelt kredser lidt om, at det er på sin vis meget konkret og en eller anden type virkelighed, men det er også en parallel virkelighed. Altså det er en kunstig virkelighed, som jeg skaber med mine modeller og med billederne af dem. I modsætning til rigtig meget samtidskunst, som netop er meget sådan interagerende, hvor man selv skal gå ind og gøre alt muligt. Det skal man jo ikke på mine billeder sådan konkret, men jeg håber jo, at de alligevel stimulerer til, at man selv på en eller anden måde ikke måske digter en historie, men måske alligevel altså, åbner sig for en fornemmelse, man kan have af, at hvad er det for et rum, man træder ind i. Måske også blive konfronteret med sig selv på en anden måde, end man gør det, hvis man ikke træder ind i det. Så det er sådan nogle ting, jeg kredser om, og jeg vil meget gerne have netop, at det finder at piger nysgerrighed frem for, at jeg siger, at det handler om det og det og det. Jeg har jo lavet nogle helt enkle billeder, hvor jeg faktisk har en person i, men det har været sådan et meget specielt projekt. Og det er klart, at der bliver det meget mere fortællende. Altså der bliver rummet meget mere sådan en kulisse for en eller anden fortælling, der kredser omkring den her person. Men de tomme rum, der er det altså op til en selv, hvad man lægger i det. Det, der hænger ned for neden, er lidt anderledes, fordi det er jo sådan et rum, der ikke er så langt, altså er ret plads, men hvor man så kigger ud i et eller andet ting, men hvor der alligevel er en lille smule, fordi der er en meget forskel på, igen, om det var helt sort, eller der er lidt nede i det, som gør opmærksom på, at der er noget i næsten ingenting. Og så det der hvide, hvad det hedder, forhæng, der hænger i den ene side, som også er sådan en, som på en måde får en til at tænke på, måske at om lidt kunne det være trukket for, og så er det væk. Altså sådan det der med, at det hele tiden sådan er åben over for, at der kan ske en lille ændring. Og det er også det, der sker med de her PC med den lange gang og sådan noget. Altså at det er lidt, der er lidt byggeplads over det. Altså at det er noget, jeg har fanget lige nu, om lidt så af de der plader står de på en helt anden måde. Den nede, der hænger ned for endevæggen, er lidt uforskelligt, fordi det er en af de få billeder, hvor jeg faktisk har malet oven på noget andet. Og det kan I måske ane, at der er sådan et eller andet underligt billede under billedet.
Og det er meget interessant for en selv at gøre, fordi at så ligger der et eller andet, som går i spil med et nyt lag, der kommer ovenpå. Det er meget grund til, at du maler ovenpå. Når du ikke har været tilfreds med det. Altså nogle gange, så lader man noget stå, fordi at ja, altså jeg kunne stå med det, og det var ikke lige det. Og så ryger det på lager eller et eller andet, og så har jeg hele tiden gået og tænkt mig, der var et eller andet i det, og det kunne helt sikkert være sjovt og stimulerende at bruge det sammen med noget andet. Så I kommer til nogen lidt senere, hvor der ikke er noget andet, end at der kommer et lys ind. Ikke? Men jeg synes, at det der med, igen, altså det der med, at der lige er en lille ting, og det tomme papir er jo også lidt ladet, altså som om man tænker om lidt, kunne der stå noget på det her stykke papir, ikke? Og så igen, altså sådan nogle kontraster som det, at der lige præcis er en, der er hvid og en, der er sort. Det er jo også sådan nogle modsætningspar, som man kan stille op i sådan et maleri. I det hele taget, så arbejder man jo ligesom med nogle sætter også, altså med komplementære farver, altså man prøver hele tiden ligesom at finde nogle interne forskelle også, som får billedet op og kører som en visuel stærk ting. Og det er jo primært det, jeg meget går efter, det er det der med, at fordi jeg bygger de her modeller, jeg tager billeder af det, og jeg ved lidt om, hvad jeg leder efter, men jeg bliver også ligesom ved med at flytte rundt på det og tage noget nyt ind og tage det ud igen og sætte det i et andet lys og sådan noget, indtil at jeg synes, at der sker et eller andet, en eller anden intensitet i det der felt. Og lige præcis, hvad det er, det er svært at sige. Men når det er der, så synes jeg, at jeg får sådan en følelse af, at ja, nu er der et eller andet, der er et eller andet meddelelse af det her, som jeg skal skynde mig lidt og fastholde på en måde. Og hvad er det? Det er klart, at jeg kredser meget om også sådan noget med, at vi har ligesom nogle sanser, vi har nogle dimensioner, vi sanser i osv., men vi har måske også hele tiden på fornemmelsen, at der er noget, vi ikke kan se. Der er noget, der er usynligt for vores blik. Der er måske nogle dimensioner også, altså, som vi heller ikke helt får fat i. Men så kan man godt ane en gang med, hvis man lige rammer det sted der, af sådan en eller anden stærk intensitet i det, at ja, der lige der siger det mere, end det gjorde for et øjeblik siden. Og hvorfor gør det? Det er jo mærkeligt. Altså, og det er jo sådan noget, der også driver mig hele tiden, altså, og får mig til at blive ved, fordi at jeg synes hele tiden, at der er noget nyt, der dukker op. Som overrasker mig selv, og som jeg tænker, det her er også interessant, det må jeg også lave et billede af. Du har sagt en lille smule om det der billede der, dernede, hvor der er nogle motiver ind, både på den ene og på den anden side. Ja. Dem har du lagt ind efter, at du har lavet et billede? Nej, og den stort set omvendt. Okay. Altså jeg har malet ovenpå et motiv, der lå her i forvejen, men jeg siger ikke, hvad der var. Det må I selv gå hen, men det er heller ikke så vigtigt. I kan måske bare fornemme, at der ligger et eller andet, absolut, som hænger det, og der er vi måske ude i et eller andet, som ikke er sådan særlig sandsynligt. Altså, men sådan kan det gå. Herinde er det også, det glemte jeg faktisk at sige lidt om inde det andet, fordi det andet rum derinde, der var det stort set indlåbte billeder. Der var kun ét helt nyt. Det var det, der var meget orange. Og det har det til fælles med dem, der er herinde, at jeg har brugt transparente plader. Og det gør jo en meget stor forskel, fordi at både det der med, at det bliver, det gennemlyser hinanden, så farverne bliver sådan blandet af det. Altså det er anderledes end de der stykker papir, som er sådan nogle, der dækker for hinanden. Så lige pludselig så kommer der det her med, at det er transparent. Og det gør selvfølgelig meget ved et rum, også det der med, at der er noget, der ligesom er gennemsigtigt. Det der rum er også igen en lille smule anderledes end flere af dem. Det der hænger der, for eksempel, hvor det igen er de der plader, der står op af noget, som regel, eller en bagvæg, og hvor det så bliver belyst fra den ene side. Så det her er mere sådan et lidt kælderagtigt univers, hvor der kommer noget lys for oven. Og det er igen sådan nogle variationer, jeg laver i det, fordi at der sker hele tiden noget nyt, når man prøver at sætte tingene op, så der sådan sker et eller andet interessant visuelt. Jeg har også prøvet med de her billeder, sådan op, hvor det der før, der tiltede helt og sådan noget, hvor der var virkelig altså
fra en virkelig skriggrøn og gul og orange, så har jeg med de her måske netop holdt dem lidt over i en primær i noget blåtone, men dog kontrasteret af nogle områder, hvor der er noget lidt mere varme i farven og sådan noget. Og herover primært orange og noget, der lige bryder lidt med det. Og det er igen sådan et forsøg på at give det sådan en karakter, altså det enkle billede, så I ikke, altså så man så beskuer ikke bagefter, går hjem og tænker, altså at det var et virvar af billeder, der på en måde lignede hinanden alle sammen, men at de hver især har sådan lidt en karakter. Det var det store med de der orange, og hvor den orange farve virkelig kom til udfoldelse. Og her også igen, så at den blå farve virkelig kommer til stede. Og så igen også har jeg prøvet at arbejde den her gang med nogle af de største billeder, jeg faktisk nogensinde har arbejdet med. Fordi at det er også interessant nogle gange, det der med at gøre dem så kropsligt store, at man så næsten forsvinder ind i billederne. Jeg bruger nogle forholdsvis bløde pensler. Det er derfor, at I ikke så tydeligt kan se penselspor, men hvis I går herhen, så kan I nu tydeligt se det. Og jeg veksler også meget mellem, at der indimellem er sådan nogle flader, der står meget og vibrerer, og nogle, der netop bliver sådan fuldstændig umærkelige. Men det er penselarbejde. Det er meget traditionelt på den måde, jeg arbejder. Men jeg slider virkelig mange pensler op, fordi at de skal også være meget lange, langhårede, jeg har sagt, for at få den blødhed. Altså hvis det er svinehårsbørster, så er de hårdere i det. Der vil man nemmere kunne se penselstrøgene. Men det er simpelthen håndarbejde. Mange timer.